Yes, god eftermiddag. God fredag eftermiddag. Så bliver jeg færdig med at læse om Romerriget. Der er så lige 12 videoer der. Inden jeg begynder at skoble det, jeg tænkte på lige at gå en tur til Lidl og købe tre af de der gode lime, citrus lime sodavand. Jeg kan godt købe lige. Og lige købe pladebrød og så også købe. Ekstra brun sovs, for jeg bruger den der brun sovs, som jeg bruger i morgen og overmorgen. Min YouTube-penge kom i dag, men det har så også næsten set brugt på nærmere 100 kroner sædlen eller to. Kom 2600 kroner. Så jeg skal bruge 2000. Hvis det bruger den der sovs i morgen. Nej, jeg skal bruge den der varmesæk på 6.000 kommer aldrig, så er man til at skaffe 4.000 kroner selv på en eller anden måde. Skaffe 4.000 sammen, min mor skal bruge til noget vigtigt til hendes hjem. Så jeg har så taget 2.000 af de der YouTube-penge, jeg har taget nu. Og så vil jeg tage 1.000 den første, når jeg betalte min førtidspension. Og den tredje, den har betalt min regning, vil jeg tage 1.000 af dem. 1.000 er næste YouTube-penge, det er jo så 4.000. Så hvis de der 6.000 kommer, og de der varmepenge, jamen de bliver til opsparing til regning og sådan noget. Som jeg fik brugt på dampmaskiner og sådan noget. Der er faktisk en dampmaskine til 2.000, jeg godt vil have. Så men, jeg mangler altså også rigtig meget. Jeg burde købe et eller andet brugt på blåvis til omkring 3.000. Måske. Men det, der er altså ikke fra 3.000 til 4.500 kroner, der står på blåt. Man får blåvis på Elgiganten, kan man få for 4.300 nu. 4.300 kan man få sådan en Intel Core i5 Elgigantation. Men det video handler om, at det skal have noget tøj på ude om døren. Så er det lige en tur ud af døren, inden jeg skal sidde og uploade den der. Så vil jeg spille noget mere Farming Simulator. Jeg må ikke købe noget, jeg må ikke købe noget. Jeg har lyst til, men jeg gør det ikke. Så. Der er 170 kroner tilbage på min shopkredit. Så jeg bruger lige af penge nu. Så der er kun lidt over 100 kroner tilbage til YouTube-penge. Det er sådan lidt lidt irriterende at få penge, og så ikke have nogen alligevel. Men der er en lille smule tilbage til mig, ja. Sådan er det også, når jeg får min fridagspension. Det er også bare penge, der skal afleveres videre. Til regninger, husleje, lån og sådan. Så den her måned var der 1.400 tilbage. Og næste måned er måske 1.500 og sådan. Så. Jeg har det varmt i dag. Jeg er træt og har det varmt, fordi jeg ikke sover nok om natten, fordi der er 30 grader i min stue altid. Der er jeg bliver sådan helt træt og døsig. Der er sådan 29 nu, men det er så det varmt. Ikke fordi jeg har det dårligt, så jeg er vant til varme. Jeg har det ikke dårligt på nogen tidspunkt. Med en lille tur til Lidl. Køb tre af de der. Tre af de der lime sodavand. Man kan også tage flasker med sig for
at spare pengene på en sukkerbetaler til en tur. Du skal ikke have så meget, du skal bare lige have de der sodavand og en brun sovs. Så du også godt købe, hvis der er de der flade brød til 9 kroner, så køb en af dem. Ellers skal ikke sådan rigtigt have noget. Så det er så fredag den 23. Der så. Og der er så ost til 20. Skal måske have sådan ost til 20 kroner. Og sådan en klovborg ost, der også is til 20 kroner. Hvis der er sådan nogle vaffelis til 20 kroner. Så lidt skrækker der også slik og chips og sådan noget. Der er sådan ost til 20 og vaffelis og sådan noget, men så kan du godt købe chips, jo. Der er ikke rigtig sådan nogle fiskebøger. Jeg mangler ikke, jeg skal være med at købe noget, der ikke mangler noget. Mangler ikke rigtig noget der. Så mangler sådan ost. Men at hvis det der varme sæt kommer, så er det så mine penge. Nu er altså hvis jeg får skrabet de der 4.000 sammen til den gamle mor. Så nu har jeg så halvdelen. Du sprænder igen. Nej, jeg synes, at jeg gør grin med fattige mennesker og tilbyder, og folk kan få 6.000, og så laver de ansøgninger, folk kan søge og sådan noget, og så skal man søge med nemlig den. Så bliver man godkendt, og så bliver man godkendt, og så er det dejligt, og så tror man, der er penge på vejen, og så får man også at vide, når det bliver udbetalt, og så aflyser de det hele. Så aflyser de det hele lige før pengene skal udbetales. Og så hører man det, så har jeg ikke kørt noget mere. Jeg har ikke kørt noget siden. Det er så halvanden måned siden. Jeg har ikke kørt noget som helst. Så er der 10.000 vis af mennesker, der godt kunne bruge de der ekstra penge her, den her sommer her. Så, men nu er det jo bare nogle ekstra penge, der er ikke penge, som man har krav på. Jeg har krav på min førtidspension, jeg har krav på. Og min boligstøtte. Hvad så tage de der flasker ved det på stræk penge lidt. Der er kun lidt over 170. På den der subkredit, så skal ikke have så meget, men så bare også lige for at komme lidt ud. Der er en pose flasker. Jeg har en pose flasker. Bare så lidt besværligt at suge med flasker. Det er ikke fordi jeg fryser af til varme jakke på, det er fordi jeg bruger lommerne. Jeg bruger lommerne til min pung og så. Det skal man ikke fordi jeg fryser. Men jeg har som sagt, jeg har ikke været ude i dag. Det er så det eneste jeg kommer ud i dag. Vi drikker alt det her nu. Så må lige jeg putte det kunstgang. Prik ret, når du kommer ind. Så må jeg ikke mangler også at sætte cola, så må jeg købe 3 af de der. 3 billige lime og så fladbrød og så en brun sovs og en ost. Næh, lavpostej, måske en lavpostej er bedre, det er ikke købt. Finder vi lige ud af.